Der er kommet nyheder og lækkerier fra Continue. Smukke, smukke skjorte, eller toppe er det jo, med hjerter på i sølv og guld. Jeg håber, I kan se det. Og rigtig, rigtig mange fine detaljer. Det her det er simpelthen sådan en god top, fordi jeg synes, at den er for det første mega yndig, og så sidder den super fint til heroppe, der er smuk i ærmerne. Og så har den det her sådan lidt lag nedover her, som der er sådan både er luftigt, men heller ikke for voldsomt. Størrelse small, og den går sådan, ja, dernede, hvor er midt på ballerne, vil jeg sige. Den er altså også i hvid og i lyserød. Der er også en anden slags skjorte. Og alle farverne her er også i denne smukke kjole.